Hey, velkommen til vloggen. Mig og Futte, vi er på vej til Jylland. Vi skal over og lave noget Danmarksindsamling over på en efterskole. Der er en efterskole, der har spurgt, om vi kunne være interesseret i at støtte op omkring hele det her projekt omkring Danmarksindsamling. Vi ved ikke så meget nu præcis, hvad vi skal lave, men vi skal i hvert fald over og promovere det. Og ja, jeg synes, vi skal holde jer opdateret i morgen i vloggen. Men lige nu der er vi på vej til den her efterskole. Den ligger oppe i Viborg. Inden, så vil vi dog lige køre ned til grænsen og købe lidt sodavand. Og ja, ellers så bliver det bare en dag med en masse køretimer. Så holder vi en lille pause her. Så er der lige klovn og en lille kop kaffe og sandwich. Skide hyggeligt. Vi laver lige internetdeling til iPad'en her, så kan vi lige sidde og se lidt klovn på play. Så har det jo altså været Tim Christensens. Okay, ja. Og historien går på, at han har bollet i den gejle på bagsædet. Så hvor mange har vi købt? Der er 7 der. 7 kasser. Hvad skal vi mere have? Skal vi have noget is? Op på fars indkøbsvogn. Is. Ej, køb for helvede, jeg kan ikke. Så stopper vi her. Der er lige noget vinsmagning dog. Skal du smage? Er det 2002'eren? Jeg tror, det er en Pinot Nero her fra... Ja, det er en 07, og den der, den er ikke det lige så god. Det skal være 2002'eren. Ja, det er ikke lige så god årgang, vel? Nej, 2002'eren det er årgangen. Er enig. Vi smager. Skål. God. Ej, jeg er mere til 4'eren. Sådan der, ikke? Og så skal man lave sådan noget. Er den god? Den er altså ikke ligesom 2002'eren. Nej vel? Det er den fandme ikke. Så er det blevet tid til sådan en motherfucker her. Prøv lige at se, hvor stor den er. Den er virkelig, og så er der sennep, ketchup. Og det er sådan noget, man kan få nede den tyske grænse. Jeg synes, det smager sindssygt godt. Og tit når jeg er hernede, så skal jeg have sådan en her. Så den skal smages. Er det en god? Hvad har du fået med? Remo John? Og kælderdreng. Sgu da meget god. Det er en god wurst. Jeg var også lige ved at købe sådan en pølsemix med karry og pomfritter. Men jeg tænkte, den her den var lidt federe. Hvis jeg lige skal bedømme sådan en tysk wurst her. Hvad skal vi sige? Jeg giver den 7 ud af 10. Hvad giver du den? 7,5. Så sidder jeg lige her og livestreamer. Og hvis I ikke allerede følger mig på Instagram, så håber jeg, I vil gøre det, fordi jeg begyndte at livestreame en del derinde. Så kom endelig over. Der er også mulighed for at stille mig spørgsmål og sådan noget, hvis I har nogen. Så lige nu så sidder vi her i et eller andet sted uden for Viborg. På en lille resterplads. Og syg dukant herinde. Det er sådan en rigtig Titanic. Love movie. Men vi er i Viborg her om en halv time eller sådan noget. Ja, skals, ikke? Eller skals, rettere sagt. Og så holder vi faktisk et meetup i Viborg. Med noget, der hedder, hvad var det? Sankt Knus? Nej, Sankt Henrik? Nej, et eller andet center. Så det går nok. Og vi har lige postet det på Instagram og sådan noget. Lige nu der er der sådan noget 40 eller sådan noget, der kommer. Så det er faktisk meget fedt. Ja, yeah, far kører bil. Kan du plukke kamera, Eli? Så er vi kommet på Sunset. Der kom desværre ikke så mange til meetup. Jeg tror, der kom 10-15 stykker og sådan noget. Vi har også annonceret ret sent, så det er hyggeligt at møde her i Viborg. Nu er vi lige sidde og få en lille sandwich og bare nyde noget aftensmad her på Sunset. Og så senere så skal vi tilbage på efterskolen. Jeg har lige fået et par briller, eller fået tilbudt et par briller af Peter.
Ja. De er sgu da meget fede. De er fucking lækre. Er det mode i herover i Jylland, sådan her? Sådan der, og så helt op, sådan der. Så er du rigtig hurtig. Sådan der. Nu er jeg fandme hurtig. Men vi ses, drenge. Tak for, for brillerne. Det er fandme fedt, mand. Nu vil jeg fandme lige gå ud og vælge byen, ikke? Ja, vi ses. Og kæft, du lækker, mand. Kæft, du lækker, mand. Så er vi kommet frem til efterskolen her, og ja, vi har fået et gæsteværelse, en lille gæstesektion, hvor der også er nogle andre gæster, sådan noget, der sover i sådan en lille område på skolen her. Og ja, en seng her, og Futte har også fået et værelse, der er man til. Det er sgu meget hyggeligt, vi har lige siddet og set rejseholdet. Vi er faktisk rigtig, rigtig trætte. Vi kan godt mærke, at vi har kørt rigtig mange timer. Og i morgen, der skulle vi faktisk have holdt noget foredrag meget tidligt, men det har vi været nødt til at sige nej tak til, fordi vi skal redigere nu her. Så vi kommer ret sent i seng, og det er vi simpelthen nødt til, at vi skal nå dagens program i morgen. Men som sagt, i morgen der skal vi samle nogle penge ind til Danmarks Indsamling. Der skal nok komme en masse information i morgen. Jeg håber virkelig, virkelig, I vil følge med i vloggen, fordi det her det er sådan, noget, der betyder rigtig meget for mig. At kunne hjælpe nogle andre mennesker og nå ud til en masse af jer, som forhåbentlig vil sende en lille sms og støtte en rigtig, rigtig god sag. Men det skal der nok komme masse om i morgen. Vi kommer til at lave en masse aktiviteter her på efterskolen. Så går man måske med en lille drøm om at starte på efterskolen, så er det måske en rigtig god idé at kigge med i vloggen i morgen, fordi der kan I sådan se, hvad er det sådan, man går og laver på en efterskole. Sidste år, der samlede den her efterskole rigtig, rigtig mange penge ind til Danmarks Indsamling. Sidste år samlede de omkring 300.000 ind, hvilket var en af de højeste beløb i landet. Så jeg er bare rigtig, rigtig glad for at være en del af det her projekt sammen med Futte. Og ja, men her om ikke så længe, så smutter vi i seng, og efter vi har redigeret, og så... Så bare en fed dag i morgen. Men jeg vil runde af vloggen af. Jeg håber, I møder den dag. Jeg har ikke rigtig nogen fornemmelse af, hvor langt den er blevet. Nok ikke blevet den længste vlog i dag. Men i morgen, der kommer der i hvert fald en masse mere indhold. Men vi ses. Ha' det godt. Hej.